Sådan. Okay, godt. Så går vi i gang. Godmorgen til jer alle, og velkommen til det her 6. dialogmøde i rækken Operating Theater fra vores selskab på det her tidlige tidspunkt i dag. Vi skal snakke om kliniske behandlingsvejledninger og deres øh, benefits og ulemper. Og vi har to debattører eller dialogparter. Det er Carsten Juel Jørgensen. Jeg vil gerne lige introducere jer to. Carsten, du er professor ved Syddansk Universitet. Du er også professor ved Cochrane. Du er bestyrelsesmedlem i vores selskab. Du er også medstifter af det, der hedder Scandinavian GRADE Network, som er et evidens EVM-netværk. Og Gorm Reisen, du er emeriteret professor ved Københavns Universitet. Du er overlæge på tidligere neonatalafdeling. Det hedder det vel ikke længere, det er vel børne- og unge afdeling på. Nej, det hører afdelingen for intensiv behandling af nyfødte og mindre spædbørn. Okay, tak. Og du er formand for selskab, også bestyrelsesmedlem nu, og blandt andet også har du været formand for Etisk Råd. Og du har ligesom lagt ud med emnet her. Jeg kunne godt for ligesom at runde af, jeg hedder Max Sørensen, jeg er nuværende formand for vores selskab, og jeg vil prøve at styre mødet administrativt, og måske også blande mig lidt. Der er kun én tilskuer, kan jeg se, ud over os tre, og jeg tænker, vi kan holde det lidt liberalt med at deltage. Ideen er jo, at vi optager det her møde og lægger det ud på YouTube og så på vores hjemmeside. Hvis du har nogle kommentarer til det, der bliver sagt, så synes jeg bare, at du skal byde ind. Men ellers, Gorm, så tænker jeg, at du gerne må lægge ud med, hvad egentlig din bagtanke var med at foreslå det her emne. Jamen, det vil jeg rigtig gerne, fordi alle efterspørger vejledninger og retningslinjer og sådan noget. Og punkt, jeg gerne vil forsvare, det er, at vi kan også få for mange af dem. Altså, det kan simpelthen være kontraproduktivt. Ja. Er det din personlige erfaring, eller? Det er min mening, som jo er baseret på et liv med, jeg har været i en periode, mange år faktisk, 30 år været overlæge, og på den måde jo haft et slags overordnet ansvar og behandling. Jeg har også været klinikchef, hed det dengang, for en hel afdeling med mange læger, mange sygeplejersker. Og så det er min personlige erfaring med mit eget kliniske arbejde, og min erfaring med, hvordan man ligesom får sådan en virksomhed til at køre i døgndrift. I det der med mange mærkelige situationer, hvor nogen skal beslutte og afhandle med, i vores tilfælde for små børn, selvfølgelig med forældrene, men selvfølgelig også med de andre læger, og vi er jo en slags intensiv afdeling, så vi har alle de der kirurger og specialister, som vi også skal blive enige med, ikke? Og så skal det alt sammen fortælles ind i barnets kontekst, og forældrene skal ligesom forstå, hvad de gør. Ja. Så du tænker på de vejledninger, som er skrevet på i afdelingen, eller? Nej, altså det er sådan, at på neonatalafdelingen havde vi engang en overlæge, som må have været meget foran sin tid, for da jeg kom i 1980, der stod der 6 ringbind rundt omkring på den der afdeling, som geografisk ikke var så stort. 6 ringbind, og der stod vores vejledninger, altså hvordan lægger man et kateter ind i navlearterien, og hvordan lægger man ind, hvor langt skal det ligge, og hvordan skal det bindes, og hvor meget medicin giver vi af det, og når man nu mistænker blodforgiftning, hvorfor noget penicillin, og hvor meget. Alt det stod i Chatex ordnet, og han var en ordensmand overalt. Så det vil sige, at hver gang, at der var nogen, der blev lavet om, så blev det skiftet ud af en sekretær i alle de her 5 ringbind, og så stod strategiske steder. Det var 1980. Så havde vi en læge, som kunne det med computer. Han lavede sådan en Windows hjælpefil, så vi havde det på en diskette, så vi sendte de her vejledninger til de nye læger en uge før de kom.
så de kunne ligesom stoppe dem ind i deres egen PC dengang, ikke? Og så kunne de forberede sig, og den lå så på de PC'er, der stod rundt omkring. Og så blev det system jo kogt ind i Rigshospitalets vejledningssystem, og på det tidspunkt, da det blev Region Hovedstaden ind i Region Hovedstadens, og så er der kommet regionale vejledninger og nationale vejledninger og dansk pædiatrisk selskabsvejledninger, og nu har vi jo simpelthen en syndflod af vejledninger, som og bruger masser af tid på at finde ud af, om den ene nu er enig med den anden, for slet at tale om de europæiske og de amerikanske og up-to-date, som vi nu også abonnerer på. Og mine unge kolleger, nu stiller jeg bare min case, mine unge kolleger er jo vildt optaget af at læse alt det der, og så ligesom en jurist læser tekster, det der betyder det, og er det modsatte af det, eller er det i virkeligheden, og det er det, de snakker om. I stedet for at snakke om, hvad tror vi egentlig, der sker, når vi puster luften i lungerne, og hvor er det, den lufter alveolerne, og også måske lidt mere tryk eller længere ekspirationstid. Nu taler jeg sådan noget intensiv terapi, ikke? Altså kroppen som maskine, som jo er den anden måde at gå til en syg patient på. Altså, det er sygt herfra, dertil, jeg sker herfra, dertil. Eller hvad siger vejledningen? Hvad mener amerikanerne? Skal vi tage en meter mere? Mm. Hvad siger du, Carsten? Er der noget, du kan genkende? Ja, bestemt. Det er der. Så man kan sige, jeg er sådan set helt enig i, at der er for mange vejledninger. Jeg tror, noget af det, som man ønsker at opnå med initiativer som GRADE, hvor man ligesom prøver at få en systematik ind og en standardisering af vurdering af for eksempel evidensens styrke, hvordan man formulerer anbefalinger, det er jo at prøve på en eller anden måde at få ryddet lidt op, sådan så man ikke hele tiden skal sidde og vurdere, jamen, hvilke metoder har den her vejledning nu brugt, og er de nu gode nok, men at man har en slags, hvad skal man sige, guldstandard for, hvordan man gør det, som forhåbentlig kan blive generaliseret på tværs af organisationer, og forhåbentlig kan det også være med til at forhindre noget af det dobbeltarbejde, som Gorm jo taler om. Fordi hvis de grundlæggende metoder er ens, og det grundlæggende arbejde er veludført, jamen så er evidensen jo sådan set den samme alle steder, men den skal jo så sættes ind i en lokal kontekst. Og så den endelige formulering af anbefalinger, kan man så tilpasse lokale forhold. Men altså, vi har sådan set selv lavet noget forskning i hvad skal man sige, hvad der egentlig bliver anbefalet omkring et konkret emne. Og det handler jo også om den belastning, som mange af de her guideline-anbefalinger lægger på klinikerne. Mange af de her anbefalinger bliver givet uden egentlig at tage hensyn til, hvor meget tid det vil kræve for klinikerne at leve op til det. Så vi kiggede på NICE, som er den store britiske organisation for evidensbaserede kliniske retningslinjer, så hvor mange anbefalinger de havde af det, der hedder individuelt orienterede livsstilsinterventioner, altså hvor lægen skal sidde over for patienten og fortælle dem, at de skal holde op med at ryge og drikke og dyrke noget mere motion, og hvad det nu kan være. Dem er der altså 360 anbefalinger af. Det er klart, det tager rigtig meget tid, så vi skal faktisk, det er noget, vi skal gøre med alle, og evidensgrundlaget for de anbefalinger var meget, meget tyndt. Det var kun en ganske lille procentdel, hvor der faktisk var evidens for, at det gjorde gavn. Og der var faktisk en overraskende stor del af anbefalingerne, hvor den eksisterende evidens faktisk talte imod. Det fortalte os faktisk, at det enten ikke virkede, eller det var skadeligt, men alligevel anbefalede man det. Og det tyder jo på, at der er nogle problemer med metoden bag. At man holder sig ikke til principperne for at kun at anbefale noget, når der er, hvad skal man sige, evidens for det, selv inden for en hæderkronet organisation som NICE. Og det vi har argumenteret lidt for, det er, at man begynder, når man laver guidelines, at bruge det perspektiv, der hedder, jamen, hvor lang tid tager det for klinikerne rent faktisk at lave det her. Så der blev publiceret en artikel i BMJ, der handlede om et nyt koncept, der hedder TNT, Time Needed to Treat. Så når man laver en anbefaling, regner ud, hvor meget tid vil det egentlig beslaglægge. Fordi det handler jo om ressourcefordeling, dels retfærdig ressourcefordeling og optimering af ressourcefordeling. Så det er et vigtigt perspektiv, som ikke rigtig har indgået i guideline-arbejdet før, men som jeg tror er vældig vigtigt, fordi vi står over for nogle nødvendige prioriteringer i vores sundhedsvæsen.
Det synes jeg godt nok er spændende, fordi jeg har nemlig også været optaget af det, at i min verden bliver guidelines eller vejledninger, de bliver jo typisk skrevet af de særligt interesserede. Og i Danmark, især de nationale, der har vi jo haft fokus på, at der skulle være nogen fra øst og vest, og der skulle især være nogle unge med ind over, fordi at vi skal være de nye generationer bragt i spil, ikke? Og så bliver det jo de særligt interesserede. Og de særligt interesserede, de synes jo lige præcis de sygdomme og problemer, som de er interesserede i, det vil jo være fantastisk. Og de er jo, hvad hedder det, biased, altså de er jo, fordi det er vi jo med det, vi interesserer os særligt for. Og de ender så med at lave en største fællesnævner. Og så har vi en største fællesnævner for trombocytopeni, og vi har en største fællesnævner for respirationsinsufficiens, og så har vi alle os andre, der prøver ligesom at få det til at virke. Og så bliver time needed to treat jo rigtig vigtigt. Det er jeg enig i, og altså, jeg så, at nu lægevidenskabelige selskaber har et årsmøde om ikke så længe, der kommer til at handle om kliniske guidelines, hvor de i introduktionen skriver, at kliniske guidelines selvfølgelig skal laves af specialeselskaberne. Og det er jeg nok ikke enig i er en god idé. Blandt andet af den årsag, som du nævner. Og det er jo klart, at dem, som brænder for en særlig operationstype, eller hvad pokker det nu kan være, det bliver ofte dem, der får entreprisen at lave guidelinen, fordi det tager tid, og det er de mest engagerede, der påtager sig opgaven. Det har du ret i. Og det giver nogle indlysende problemer. Det er ikke fornuftigt, at folk sidder og evaluerer værdien af deres eget arbejde. Det er det ikke inden for ret mange områder i verden i virkeligheden. Og man kan sige, det som egentlig var altså begyndelsen på at bruge GRADE og evidensbaserede guidelines i Danmark, det var jo det nationale kliniske retningslinjeprojekt, som Sundhedsstyrelsen stod for. Og der gik de meget op i, at man havde en uafhængig formand for det her panel, som man så satte sammen, og det skulle være et bredt sammensat panel af både selvfølgelig eksperter inden for det kliniske speciale, men måske også nogle praktiserende læger, som skulle overtage de her patienter bagefter. Nogle psykologer kunne det være, nogle patienter, sygeplejersker kunne også være med. Og så en metodespecialist, fordi et andet problem med at lægge det her ud til specialeselskaberne, det kan være, at der er simpelthen ikke den viden om, hvordan man laver evidensbaserede kliniske retningslinjer, som skal til for at sikre en kvalitet. Carsten, kunne man forestille sig en guideline, som ender med at sige, at vi aner ikke, hvad der er bedst, at denne her patient skal randomiseres, altså der skal simpelthen trækkes lod. Det er jo for dumt, at vi sidder her og bruger en masse tid på at finde ud af, at det her måske en lille bitte smule bedre end det her, når sandheden er, at vi faktisk ikke rigtig ved det. Ja. Og så skulle man jo op på den næste hest og sige, at klinikernes opgave er jo slet ikke om sådan set at dingle lige der på den der marginale viden, men at bidrage til, eller det er jo ikke bare klinikerne, det er faktisk hele systemet, som så skulle være givet. Ja, og det er jo også noget af det, som Anders Perner har argumenteret for i mange år. Vi skal se at få integreret klinisk afprøvning af mange af de her behandlinger, som vi ikke rigtig kender effekten af. Altså det er jo klart, at når man laver en klinisk vejledning, og der ikke rigtig er noget evidens, så er det jo ikke så forfærdeligt hjælpsomt for klinikeren bare at sige, det ved vi ikke, gør som du har lyst til. Så ofte så... Jo, det ville det da være, nej, det er helt uenig med dig i. Det ville være en befrielse at få at vide, at her har du fri leg. Ej, nu må du tilgive mig sproget, ikke? Ja. Men altså her må du ligesom sige, vi ved faktisk ikke. Du må sætte dig selv i øjnene, patienten i øjnene, og kigge på sygeplejerskerne, og så er det dig, der ligesom finder den bedste bageopskrift her. Det er jo sådan, man laver mad. Ja, det kan man sige, men jeg tror nu også, jeg tror mange vil værdsætte at få en håndtrækning i den situation. Ofte så tror jeg, man søger den guideline. Ja, men der har du fat i noget, som jeg synes er meget kedeligt, og det er jo, at du fratager ansvar. Du tager ansvaret på et eller andet niveau, hvor ansvaret for hvad? Altså, ja. Du som vejledning sagde, her er faktisk ikke rig, og det gør det jo også, for der er rigtig mange vejledninger, som eller evidens opgørelser, eller med svag evidens, eller meget svag evidens, og det er jo sådan set en fribillet for klinikerne. Ja. Altså, og så er det jo også en fribillet, som jo siger, når klinikeren så vælger det ene eller det andet, så skal patienten jo ikke klage, fordi, eller retter, de skal ikke have medhold, fordi så var der jo ikke nogen tunge argumenter for at gøre det ene eller det andet. Det er noget bedre end det, der sker nu, nemlig hvis klinikerne af en eller anden grund, hvor der kun er svag evidens, vælger én ting, det går galt,
Patienten klager, og så får lægen et hak i næsen, fordi han ikke har fulgt den her vejledning med den svage anbefaling. Ja, det er et kæmpe problem. Altså jeg tror, man skal være helt klar over, at dels så skal retningslinjer gøre det utroligt klart og tydeligt, at det her, det er ikke en anbefaling baseret på evidens. Det her, det er en anbefaling baseret af et ekspertpanels bedømmelse af, hvad vil være fornuftigt i den her situation. Så det er den ene ting. Og så skal man gøre sig meget klart, at kliniske retningslinjer, og også dem, der kommer fra Sundhedsstyrelsen og andre steder, de anbefalinger er ikke juridisk bindende. Det er kun anbefalinger. Det er ikke diktater. Så hvis praksis er sådan, at man kan få et hak i tuden for ikke at følge en anbefaling, vel at mærke, hvis man kan argumentere for, hvorfor man ikke har gjort det, jamen så er der altså et problem. Fordi... Men altså, Carsten, der er det sådan desværre, at det der disciplinærnævn, eller hvad det nu hedder nu, ikke? De er lige så stille gået fra at bedømme kolleger på, om de har været omhyggelige og samvittighedsfulde. Ja. Og det betyder jo, at du i den konkrete situation har gjort ligesom det, du kunne, og at du har handlet sådan, som du ville handle med god intention, altså som et godt menneske. Det har været bare gamle dage. Nu hedder det, har man handlet efter bedste speciallægepraksis. Og hvor slår disciplinærnævnet bedste speciallægepraksis op? Det gør de i vejledningerne. Så systemet er jo blevet sådan kvalitetssikrings-industriproduktionsmodelagtigt. Ja, og det tror jeg reflekterer en grundlæggende mangel på forståelse for, hvordan klinik- og patientbehandling fungerer, og hvordan evidensbaseret medicin fungerer. Så, nu er jeg lidt skarp over for dig. Er det ikke fordi det evidensbaserede mediciner ligesom har indtaget sådan en lidt kirkelig rolle, så nu er fuldstændig inde sådan lidt katolsk kirke, hvor der er nogen, der har en bibel, og hvis du siger bønnen på den forkerte led der, så er du ekskluderet? Altså, jeg tror, der er mange, der nok ikke helt forstår, at altså, evidensbaseret medicin er faktisk, altså, det er ikke det, at du bare tager, hvad der står i de kliniske forsøg, og så siger, så skal alle patienter have det. Evidensbaseret medicin står altid på 3 ben. Der er selvfølgelig evidensen, men så er der også klinikernes ekspertise og vurdering af den konkrete patient, fordi et klinisk forsøg giver jo altid gennemsnitlige estimater af effekt, og ingen patient er gennemsnitlig. Så man skal altid se de her resultater i en klinisk kontekst, og det er der klinikernes værdi kommer i spil. Og det sidste ben, det er selvfølgelig patientens værdier og præferencer, som man også altid skal inddrage. Hvis man ikke inddrager alle de 3 ting, så er det ikke evidensbaseret medicin, man bedriver. Så er det kogebogsmedicin. Og det lyder som om, det er det, som de her paneler tror er en god ting, men det er det ikke. Nej, og der er det altså, jeg synes faktisk, observation i min dagligdag, at det er rigtig svært, og når der er så meget kogebogsvejledning, og hvor der er så meget fokus på det, og der er så meget bekymring for at gøre noget, som nogen kunne kritisere. At safe play er ligesom at køre efter denne her svage evidens. Og så bliver det, og det er som i det andet anliggende, at der er jo stort ønske om at standardisere. Altså argumentet, det kan da ikke være rigtigt, at patienter i Ribe får, det gør man sådan, og så sidder der en eller anden læge i Aalborg og gør noget andet. Men der kan man så sige, hvis vi ikke rigtig ved, hvad der er bedst, så kan vi jo efter nogle år sammenligne Ribe og Aalborg, og så har vi dog en slags mulighed for at finde ud af, om det gør en forskel. Hvor når vi bare standardiserer fra væg til væg, så har vi jo kollektivt dumme, og bliver aldrig klogere. Ja, og det tror jeg også er en fejlslutning, mange begår. Altså jeg er selv vokset op på Lolland, og nu bor jeg herinde på Østerbro. Og det er ikke de samme ting, der skal til de 2 steder, for at sikre, at folk får det bedst muligt. Og man kan ikke forvente de samme outcomes de 2 steder med nogen form for rimelighed. Og det bliver man nødt til at have med i sine overvejelser. Man kan ikke forvente, at hvis man behandler alle på samme måde, så opnår man total lighed og samme outcomes, fordi folk er forskellige. Og Carsten, der har dem, der skriver vejledningen, en kæmpe udfordring, for du kan jo ikke være bekendt at skrive en vejledning af Lolland, det beklager vi, der må du køre i langsomt eller hurtigt eller et eller andet, altså, fordi det er jo diskriminerende. Så du kan ikke skrive sådan noget ind i vejledninger i vores dage, uden at se frøer i maskinen, fordi vi har det der høje ideal om ligebehandling og sådan noget. Og min pointe er, at intentionerne er gode,
Og du arbejder jo på din front, og jeg sidder bare og siger, at det ender med at blive kontraproduktivt. Ja, det kan det gøre, fordi dels kan det jo betyde, at folk ikke får den behandling, de faktisk har brug for. Jeg vil jo mene, at det er bedste specialiststandard at bruge den evidens, man nu har, men så sætte det ind i den konkrete patients kontekst og bruge den viden, man i øvrigt har til at, altså hvor evidensen er en del af en beslutningsproces, ikke? Så det vil jeg mene er bedste standard. Men guidelines kan også føre til, og det var jo så noget af det, som vi påpegede, at man lægger en masse flere opgaver på klinikerne, som man skal leve op til, for at leve op til bedste kliniske standard, som du siger. Men det tager jo så ressourcer fra de ting, som måske faktisk betyder noget for patienterne. Og som de faktisk havde forberedt mig, jeg tror, jeg vil fortælle en anekdote fra min ungdom. Jeg sad der som helt ung neonatolog i en lille lukket gruppe. Døren var lukket, og med sammen med obstetrik og fetalmedicin, og der diskuterede vi det der, når de havde stillet noget diagnose på de der fostre, og spørgsmålet, skulle det være abort, eller skulle det være fødsel, eller hvad skulle det være? Og det hele var sådan noget, man ikke rigtig talte åbent om, så døren var lukket, og det var en lukket kreds af læger. Og vi sad så med og behandlede en sag, hvor der var en ret ung pige, som røg en hel del, og der var også en mand, og de var unge og uuddannede, og der var stor bekymring for. Og der lå så en lille bitte en i maven, som ikke voksede, og man var vel 25 uger henne, eller sådan noget den stil der. Og spørgsmålet var, skulle de lave kejsersnit, og få det der meget lille for tilfødte barn ud, væksthæmmet, og så får man jo lavet kejsersnit på moren, og så ender det med, at barnet dør måske alligevel, eller overlever og bliver handicappet, eller skal man bare lukke øjnene og lade det køre i brystet, og barnet dør derinde. Og det var en lægelig beslutning. Det var lægen, det var dem, der skulle beslutte det. Og vi snakkede, hvad vi vidste på de tidspunkter om statistik og sandsynligheder. Og så siger jeg, som var ung og skulle have læst teologi engang, siger så, vi kan jo godt diskutere de her procenter, men vi er jo ret usikre på dem. Skulle vi ikke spørge de her forældre, hvad der var vigtigt for dem? Og så sagde professor af obstetrik, som var meget sådan ikke autoritær, men sådan vant til at bestemme, ikke? Så okay, det gør vi. Vi går ind og snakker med forældrene. Og så sagde han ikke et ord, så jeg fik lov til at snakke. Og jeg sagde jo, at vi vidste jo ikke helt, hvad der var bedst, og hvad tænkte de selv, og sådan noget. De tænkte ikke noget, de så på hinanden, og man kunne sige. Og så sagde jeg, har I ikke nogen, I kan snakke med? Fordi det haster jo ikke mere, end I kan gå hjem, og sådan noget. Så sagde de jo, og så gik de hjem, så kom de dagen efter, og så sagde moren, eneste hun faktisk slet ikke kunne holde ud, det var tanken om, at det lille barn lå i hendes mave og blev kvalt. Og det var sådan det handler om, når moderkage ikke rigtig duer sådan noget. Og så jeg jo og følge ind på hinanden i øjnene, så må det jo betyde, at vi skal tage barnet ud, eller I skal tage barnet ud, og vi skal gøre det så godt vi kan. Fordi hvis det er det, der for moren ligesom er det værste, og hun siger, lever han med handicap, så er det en ting. Dør han, så er det jo en ting, og lever han og bliver rask, så er det selvfølgelig rigtig godt. Ja. Og det var vel 30 år siden, tror jeg. Hvor det var mere almindeligt, at læger ligesom påtog sig hele ansvaret for at finde ud af, hvad der var godt for patienterne. Ja, og der tror jeg da heldigvis, vi er kommet lidt videre, hvor patienterne trods alt også har noget at skulle have sagt. Men der er min bekymring altså igen, og jeg vil også sige lidt min erfaring fra praksis er, at der kan vejledningerne, fordi de står der, er så gennemarbejdet og kvalitetssikret, og Carsten har selv skrevet under på dem og kvalitetsstemplet dem, de er lidt svære at komme udenom, fordi der står ikke rigtigt, at du skal gå ind og snakke med patienten og finde ud af, hvad de synes er bedst. Nej. Fordi du siger godt nok, det står på 3 ben, men det der tredje ben med patientens værdier, det står jo ikke rigtigt nogen steder. Og det tror jeg, du har ret i. Der er nogle ting, som man skal være bedre til at gøre klar, både for dem, der skal læse og bruge vejledningerne, men også for de politikere og administratorer, der sidder ude, over for klinikerne, men også over for de politikere og administratorer, som skal prøve at arbejde med det her som et instrument for at få optimeret, det samlede sundhedsvæsen. At guidelines, det er en del af en beslutningsproces. Det er ikke det ene afgørende. Der er altså også 2 andre væsentlige elementer, som spiller ind.
Det er klart, så er det op til klinikeren at vurdere og skrive ned og sige, jeg har talt med patientens værdier og præferencer er sådan og sådan. Det spiller godt sammen med, at nu gør vi sådan. Så der er jo selvfølgelig, så skal man så argumentere. Men man bliver nødt til at klargøre over for folk, at det er altså ikke en facitliste, sådan en retningslinje. Og det, der står i den, det skal ikke være juridisk bindende. Man skal altid kunne komme med et argument og sige, det er det retningslinjen siger, i den her konkrete situation, der er nogle andre hensyn, så nu gør vi noget andet. Det skal der altid være plads til. Og det skal vi være bedre til at præcisere. Så der er en pædagogisk opgave, ikke alene over for læger, men også over for Sundhedsstyrelsen, over for Patientklagenævnet og over for Folketinget, at det her er ikke en industriproduktion, hvor vi bare ligesom skal have orden på linjerne, og så kører det som en smurt. Det er jeg enig i, fordi at hvis vi gør det rigtigt, så har de retningslinjer faktisk et stort potentiale, mener jeg, for at få optimeret vores ressourceforbrug i sundhedsvæsenet. En vigtig funktion for retningslinjer er jo ikke at lægge ting til, men det er at få identificeret ting, som vi ikke behøver at gøre, hvor der faktisk er evidens for, at det her, det virker ikke. Så der tror jeg, der har retningslinjer en rigtig vigtig opgave, og hvis vi oven i køb kan nå derhen, hvor retningslinjen kan bruges til at identificere kliniske spørgsmål, hvor der er brug for i vores kliniske praksis, at vi laver randomiserede forsøg, som du siger, så tror jeg, at det bliver et rigtig værdifuldt instrument. Så det er jo med som... Det siger er, at retningslinjerne skal ikke være, at du skal gøre det, men de retningerne, eller mange retninger skal være, du skal simpelthen lade være med at gøre det og det og det og det. Og de andre retningslinjer skal være sådan, at du siger, du skal simpelthen sige til patienten, vi aner ikke, hvad der er bedst, så nu trækker vi løg. Ja, præcis. Og hvor mange retningslinjer tror du, der vil ende med, altså nu i din verden, med dine øjne, hvor ofte tror du, altså, hvor mange procent skal være, gør det og det og det, og hvor mange procent skal være, gør ikke det og det og det, og hvor mange skal være, træk løg. Ja, det er jo rigtig svært at sige. Men der er jo nogle men Carsten, kom nu, altså alt det der, vi ved og ikke ved. Ja, men der er nogle opgørelser, der viser, at i hvert fald 10% af det, vi går rundt og gør i klinisk praksis, det er decideret skadeligt. Så hvis vi nu kan få identificeret det, og holde op med at gøre det, så gør vi både, patienterne en tjeneste, vi gør klinikerne en tjeneste, vi gør samfundet en tjeneste. Så er der så yderligere 30%, som sandsynligvis gør hverken fra eller til. Og det kan vi altså også godt begynde at kigge lidt kritisk på. Så jeg mener, der er et stort, optimeringspotentiale, hvor vi kan få sorteret en masse ting fra. Det handler blandt andet jo om regelmæssige kontroller for recidiv og kræft. Jeg var til et møde her for nogle uger siden, og der var en, der fremlagde et resultat om trombocyttransfusion hos nyfødte. Der havde man testet og transfunderet ved 50, og det er jo de nyfødte kan få jernblødninger, så der har man bare en grænse på 50, og så havde man tænkt at have 25 ikke nok. Og det viste sig, at der var flere jernblødninger af dem, der fik det på 50, end dem, der fik på 25. Det vil sige, der var faktisk ret solid evidens for, at vi gjorde mere skade end gavn. Ja. Så spørgsmålet, skulle de nu ikke se at teste 10 år på 25? Men hende der stod for det, hun siger, det kan jeg ikke få nogen til. Ja, og det kan der jo... Det synes jeg altså, er vel et udtryk for lægers kolossale bias i retning af, at det at gøre mindre, det er næsten ikke til at... Ja, og det er jo så, noget, som man jo også... Altså, det er jo også et af de basale, budskaber, når vi taler om evidensbaseret medicin, at mindre kan faktisk være bedre. Og det er jo et argument for, at de her tankeprocesser og hele grundlaget for vurdering af evidens, det skal være en del af den grundlæggende uddannelse for medicinstuderende. Det nytter ikke noget, at vi har en profession, som ikke fra starten er trænet i evidensbaseret tankegang og er trænet i vurdering af videnskabelig litteratur. Jeg vil gerne lige, altså det lyder for mig som om, der er en dog stor enighed blandt jer to om, hvad det gode er ved retningslinjer og hvor risiciene ligger. Jeg vil bare lige gerne kommentere, at det vi kom ud fra, det som Gorm nævnte som eksempel i starten, de mapper, der stod i hans afdeling, det er jo nok en anden form for guidelines, end det som Carsten har snakket om, eller I to så senere snakket om, nemlig nationale
vejledninger. Og jeg har selv lavet min PhD om præhospitale standard operating procedures, som gik ud fra de nationale vejledninger omkring behandling af akut Conas-syndrom og COPD, og vi fandt ud af, at de faktisk ikke havde noget impact. Altså de ændrede de der lokale guidelines, eller vejledninger, de ændrede ikke de lærernes præstation. Og det er jo lidt underligt. Det undrer vi os i hvert fald over. Men jeg tror, en forklaring er også, at man måske, altså hvis man skal vurdere lokale vejledninger, så skal man måske ikke undervurdere, at de kan betyde noget i processen af deres skrivning. At skrive lokale vejledninger i en afdeling kan betyde noget for den gruppe, de opstår i. Det kan bidrage ejerskab. Det kan selvfølgelig også bidrage med en form for oplysning. Det fik vi selvfølgelig ikke undersøgt, men det jeg gerne vil, og det er måske i virkeligheden den afsluttende runde her, det jeg gerne vil spørge jer om, det er, hvad I to tror. Nu har I snakket om de her nationale retningslinjer. Hvad I tror lokale standards kan bidrage med. Er de nødvendige? Er de endnu mere skadelige? Er de i vejen for den rigtige behandling? Skulle mapperne afskaffes i din afdeling, Gorm, eller har de en anden? Nej, meget kort. Det kan jo ikke nytte noget, at når Peter kommer på job, så skruer han altid noget ned, og når Hans kommer, eller Sofie kommer, så skruer hun det op igen, og så bliver det jo for første vil hverken klogt, det kan være farligt, og det er meget forvirrende for forældre. Så når man har en patient, der bliver behandlet i fællesskab, skal man selvfølgelig koordinere. Men altså om koordineringen så skal også, eller standardiseringen skal strække sig ud til Ribe eller Aalborg, det er jo mindre relevant, hvis ikke man har patientfællesskab. Jeg vil også sige, at altså det er jo en utopi at tro, at der kan være en hvad skal man sige, central instans, der laver kliniske retningslinjer for alle de højt specialiserede funktioner, der foregår rundt omkring på alle danske hospitaler. De bliver nødt til at se på nogle hovedspørgsmål. Og så må man så ud og se lokalt på de mere specialiserede processer. Men der er det igen vigtigt, at dem, der så sidder derude lokalt, de har en eller anden form for basal træning i, jamen hvor skal vi lede henne for at finde pålidelig information om, hvad vi skal gøre, hvordan vurderer vi den information. Så den basale træning i, hvordan skal vi læse de her videnskabelige arbejder, systematiske reviews, kliniske retningslinjer andre steder fra. Det er nødvendigt, at man har en grundviden om det, for at kunne lave gode lokale instrukser også. Ja. Så det, der gælder for nationale retningslinjer, det gælder sådan set også for lokale instrukser? Ja, principperne må være de samme, ikke? Og det er da klart, at hvis man så kan tale lidt på tværs af afdelingerne om, jamen, hvad er I nået frem til, og så kan man måske prøve at korrigere hinanden lidt, eller i hvert fald nå frem til en fælles forståelse, og man overser jo altid nogle ting, så tænker jeg, at det må være en fordel. Og der findes nogle platforme, hvor man kan dele meget af det her arbejde, så man også igen undgår dobbeltarbejde. Det er jo heller ikke fornuftigt, at der sidder en gruppe i Aalborg, en gruppe i København, og ser systematisk på alle litteraturen om de samme spørgsmål. Altså det er også, kan jo være spild af tid, ikke? Jeg tror, vi er ved at gå brugt vores tid, men der er et helt andet tema her, som jeg synes er fantastisk interessant, og det er der balancen mellem de der randomiserede forsøg og så den mekanistiske resonering, altså hvor meget forstår vi biologien, og er det i virkeligheden nok til at sige, vi sætter sgu de to rør sammen og gør sådan her, ikke? Fordi det behøver vi ligesom ikke at teste. Eller der er nogle kliniske forsøg, som ikke viser nogen forskel, men de er jo så små, at de inkluderer jo, altså estimaterne inkluderer jo også kolossalt store gevinster. Men det er et helt andet, det tror jeg, det kan vi ikke nå nu. Det kunne være et spændende emne til en anden session, ja. Vi har 10 minutter endnu. Nej, vi har ikke. Vi har en halvtimes session. Nå, så er vi over tiden. Ja, Mark. Jamen det er formatet en halv time, men altså YouTube er taknemmelig, så det går nok. Den kommer til at lande der, ikke? Ja, altså vi skylder jo lidt at spørge vores gæst, tænker jeg, inden vi afslutter, om der er noget, han vil bidrage med eller kommentere.
Jeg kan jo bidrage med, jeg er nyuddannet læge fra KU, og har været med til at lave studieordningsrevision på KU. Og noget af det, som vi har arbejdet rigtig meget med, og som vi til dels lykkes med, det er netop at få altså David Sackets trebenede stol om evidensbaseret medicin ind på uddannelsen. Jeg mødte den selv første gang på mit sidste semester, efter 6 år på universitetet. Og det kan være, at jeg er gået til de forkerte forelæsninger, men jeg synes jo, jeg plejer at være god til at komme. Og jeg var faktisk lidt både begejstret og chokeret, da den endelig kom, for jeg havde jo hørt om den af anden vej inden da. Men sådan bliver det forhåbentlig ikke for de fremtidige medicinstuderende. Der er meget potentiale. Carsten har en pointe. Så Carsten har en pointe, at KU har altså et problem. Ja, og jeg tror, det er jo ikke kun KU. Jeg ved, der er nogle steder, man er bedre til det end andre. Jeg ved, SDU har kurser, der hedder evidensbaseret medicin, som gør det, men det er jo ikke, det er måske ikke, stadig ikke så meget, som man kunne ønske, at det skulle være. Og Jørgen, der er altså den der lærebog, som det han hedder Robertson har været redaktør på, ikke? Som jo også er godt nok dyr, men hvis man skal ind i et stort emne, så skal man jo ikke kæmpe til at læse en bog. Nej. Og så er der jo gamle klassikere, skulle jeg til at sige, rationel klinik og sådan noget, som kender, er jo i samme tråd, altså selvom den er fra en anden tid, ikke? Jo, men altså det vil sige, nogle af grundbegreberne, det er jo filosofi. Det er jo ikke, det er ikke et spørgsmål om, hvad der er moderne, vel? Det er bare sådan, det er. Ja. Og det at forstå og have ord for, hvordan det er, det skal man edderbukke holde fast i. Ikke? Det er det, der hedder klassisk dannelse, og det er altså i det her tilfælde ikke så tilbage til grækerne, men det håber vi, nu siger du holde fast i, jeg håber vi kan genvinde det, så i hvert fald på KU. Jeg kender ikke de andre. Der må meget gerne komme et dedikeret kursus i evidensbaseret medicin, både på KU, men også Aarhus og Aalborg. De har heller ikke dedikerede kurser i det. Og det tror jeg ikke gør noget godt for vores behandling på lang sigt. Det tror jeg ikke. Men ellers vil jeg bare sige tak for en spændende debat. Selv tak. Og tak til jer to, ikke? Gorm og Carsten. Ja. Jeg tænker, vi slutter her. Ja. Tak for det.